Og velkommen til Bundesliga Team of the Season prediction. Som I kan se, lige nu vil jeg køre med Bundesliga nu, for jeg får at vide, at Bundesliga Team of the Season kommer ud her på tirsdag. Så vi gerne har den færdig hurtigt overstået, sådan inden sådan det bliver for meget. Så lad os lige ud og starte med målmanden. Og jeg tror, vi alle sammen ved, hvem der er, der starter på mål her. Det bliver selvfølgelig Manuel Neuer. Der er en grund til, hvorfor han har været så sindssygt der i sæson. Ja, jeg lader ham blive her. Ja, så Neuer har vi på mål lige nu. Han er sindssyg. Han har været suveræn for Bayern Munich i år, altså. Altså, jeg tror, det var det hold, der har haft mest clean sheet igen i år. Og så var... Ja, jeg kører videre. Som højreback. Det kan være lige interessant. Lad mig lige hurtigt tjekke noget her. Højrebakken kører med Philipp Lahm, selvfølgelig, som altid i Bundesligaen. Jeg synes, han har forstændigt på det, han har været så fantastisk defensivt. Philipp Lahm synes, jeg har været suveræn i denne sæson. Som altid har været den defensive højrebak, som jeg rigtig godt kan lide. Nogle får vi siger, at han skal være på mit bane. På mit hold skal han være på højrebak. Som en to centerbak. Den første, jeg tager, bliver lidt af... bliver ikke så stor en overraskelse. Det bliver selvfølgelig... Eller det bliver ikke selvfølgelig. Det bliver lidt overraskelse. Det bliver ikke Jerome Boateng. Det bliver Mats Hummels. Fordi Hummels har lavet meget få fejl i Bundesligaen, som mange folk ikke lægger mærke til. Hummels spiller suveræn i denne sæson. Så ja, jeg synes, Hummels har været rigtig god defensivt. Jeg tror ikke, han scorede så mange mål, som normalt centerback ville kunne gjort det, men jeg synes, han har været suveræn. Den næste, jeg vil tage, bliver lidt en overraskelse, fordi han har været totalt været rigtig god i forsvaret til at kunne forsvare. Den næste, vi har som centerback, bliver RB Leipzig's Kyriakos Papadopoulos. Eller Kyriakos Papadopoulos. Han har været suveræn defensiv for RB Leipzig. Og udover offensiven har det været fantastisk, har det også været rigtig suveræn i defensiven, jeg vil sige. Har været rigtig god i den her sæson, jeg vil sige. Som vensterbak nu, jeg selvfølgelig tager... Det bliver ikke en fuld Bayern München hold, bare rolig. Det bliver det selvfølgelig ikke nu. Jeg tager Alaba. Han har haft en super sæson her for Bayern München, og jeg synes uden tvivl har været suveræn med mange gode taklinger sammen med forsvaret, jeg vil sige. Så min defensive midtbane... Som vores CDM tager jeg... ikke en så stor overraskelse, alle havde regnet med den her. Jeg tager selvfølgelig Naby Keita. Uden tvivl en af de... Han har uden tvivl en af været en af de bedste sæsoner, han har haft for RB Leipzig. Det var ikke bare sådan en større klub, jeg ude efter. Han har været suverænt defensivt, og han kørte rigtig godt rundt med bolden. Det går man ikke at få så mange mål eller så mange sidste, der har gjort op for det, for alle de gode taklinger, han har lavet. Og har været god til at starte spillet op. Som højving, jeg tager ikke Arjen Robben, men jeg tager Ousmane Dembélé. Okay, forkert den billede. Der er jo Ousmane Dembélé. Jeg tager ham, fordi han har været suveræn den her sæson for Borussia Dortmund. Det kan godt være, at Dortmund har haft sådan lidt skuffende sæson, jeg vil sige. Det har ikke været så skuffende. Det har haft sådan en okay sæson. Kæmper lidt om fjerdepladsen. Jeg synes, det har været suveræn på den høje tid der. Dortmund har været rigtig god i år, men... Arbi, der ikke sikkert har været superholdet lige nu, sammen med Bayern selvfølgelig. Og så nu er de videre over til venstre kant. Så ja, lige hurtigt vi tjekker her, fordi det skal ikke kun være dem, der var så andet hold, der overrasker meget. Og det var selvfølgelig Hoffenheim, og lad mig lige hurtigt se, hvad var det nu, de havde i midtbanen? De er ham der Rudi, som jeg synes var suverænt for, jeg vil gerne køre lidt ud af position, men der er en grund til det, fordi jeg skal køre tre angriber der, som en offensiv midtbane, og så to angriber. Rudi har haft en super sæson her for Hoffenheim, synes jeg. Han har været suveræn for dem, synes jeg i hvert fald. Han har været den, der har lagt rigtig gode afleveringer, har den, der opbygget spillet. Og som jeg også kan se, der er en grund til, hvorfor han har fået nogle informs. Som en offensiv midtbane, jeg vil køre med en angriber. Jeg ved godt, det er aldrig, vi gør det i virkeligheden, men det vil jeg vil sige, vi kører, håber jeg, det vi gør. Det er, hvor er han henne? Jeg vil tage ham der for køllen. Okay, nej. Han er teknisk set angriber, jeg kører med Modeste. Jeg ved godt, når det er rigtige angriber, men de to angriber, jeg har her, er meget stærkere. Eller han kan også være på bænken. Ja, han er på bænken for nu, så finder jeg lige hurtigt den der anden spiller, og så kører jeg med ham på bænken. Selvom det er også svært at kunne hamle op med dem.
Jeg kører med Thiago. Han har været suveræn for Bayern i år. Thiago er suveræn for Bayern denne sæson. Jeg synes, det har været rigtig godt. Det har været rigtig godt over for Thiago med Ancelotti. Jeg synes, han har været rigtig god for Bayern München i år. Sådan til vanligt. Det er to angreb op front. I ved nok, hvem det er. Altså, det vil næsten være en ren forbydelse, at I ikke har de to i min Team of Season Prediction. Og det bliver selvfølgelig Lewandowski og Pierre-Emerick Aubameyang. Lewandowski har 30 mål, og Aubameyang har 28 eller 29. Det er jo noget latterligt tæt på. Lad os se. Jeg tror, det var noget i stil. Nå, men på bænken starter vi min anden målmand, og jeg er temmelig sikker på, hvem det er. Jeg synes, det har været Schalkes Ralf Fährmann. Jeg synes, han har været rigtig god i år for Schalke. Han har været den, der har holdt noget af det mest clean sheet for Bundesliga denne sæson. Og jeg synes, han har været rigtig god. Den anden centerback, vi tager her, bliver Bayern Münchens Jerome... Okay, nej. Jeg glemte det i bænken. Jeg ved godt, nogen af jer vil sige Krychowiak. Jeg synes bare, han har haft en bedre sæson end Boateng. Husk nu, jeg synes... Altså, I er mere velkommen til at skrive kommentarfeltet, hvad I godt kunne lade om på. Lad os se, hvem var det så ellers, de havde i forsvaret? Fordi lige nu, jeg prøver at fylde så godt med som muligt. Schalke har haft en fin sæson, jeg vil sige. Og Høvede, synes jeg også har fortjent en. Men, jeg synes, der har været en, der har fortjent det mere end ham. Og jeg synes, der har været John Brooks. Han har haft en super sæson for her til Berlin. Det ligger lige nu på en 5. plads. Og kæmper min Europa League plads, men Schalke ligger meget langt nede i tabellen. Schalke ligger helt nede på 10. mens Hertha Berlin ligger på 4. Nej, på 5. Så ja, jeg synes, det har været en rigtig god sæson for Hertha Berlin også. Midtbanemæssigt, så kører jeg, lad os se, hvem var det nu, der var den næste? Det var selvfølgelig Arjen Robben, som jeg synes, han har haft en okay sæson. Det går nu, når jeg vil sige, altså det, jeg ligger og putter ham på for nu. Han har haft en god sæson. Vi der putter jeg Stingsikker ind, fordi ham er jeg sikker på. Men Robben, jeg putter ikke Røjs ind, fordi Frosberg selvfølgelig. Emil Frosberg skal jeg putte ind. Han har haft en meget bedre sæson end Robben, vil jeg sige. I mine øjne. Jeg vil ikke sige, at han har en bedre sæson end Thiago, men, eller næsten, men... Jeg tror, ratingmæssigt bliver det sådan der... Ja... Og så som de næste to angriber, jeg kører med i Bundesligaen. Den ene bliver, ja, der er ren side med Lewandowski her. Den ene bliver Modeste. Og den anden, jeg kører med, det er, lad os se. Jeg skal lige være lidt forsigtig med, hvem der er, jeg vælger her. Jeg skal ikke lige få dem vælge en. Jeg har fundet ud af, hvem der er, der skal være min næste angriber topscorer. Det bliver ikke Mariko, men det bliver selvfølgelig Timo Werner, som er sådan lidt fjerdevalgsangriber. Som jeg synes er en super, jeg har været suveræn i den sæson, men ikke nok til at gå over hele... Mario Gomez og Lewandowski og Aubameyang. Det er det, jeg synes i hvert fald. I er mere velkommen til at skrive kommentarfeltet, hvis der er noget, I synes, jeg burde lade om på. Og så nu på bænken, blandt reserverne. Plejer de at køre en tredje målmand? Jeg tror, de plejer at køre en tredje målmand. Der vil jeg sige, at jeg tager Hoffenheims Bernhard Leno. Oliver Baumann, undskyld. Ja, undskyld for det. Oliver Baumann synes, jeg har haft en suveræn sæson for Hoffenheim. Der er en grund til, hvorfor det ligger ned på 4. pladsen. Og det er derfor, jeg tager ham over Dortmunds målmand Bürki. Fordi Oliver Baumann synes, jeg har haft en lidt bedre sæson, hvis end Bürki. Så lad os se. Forsvaret igen. Vi tager alligevel en forsvar, to midtbaner, så en angriber. Dortmund Sokratis har også været suveræn den her sæson. Jeg tror, de kører sådan her med Dortmunds sæson. Jeg ved godt, måske Boateng. Ja. Jeg tror, det bliver sådan der. Og damn, jeg tror, det giver mig... Ja, okay, det gør ikke nogen forskel. Men jeg synes, at Sokratis har også haft en suveræn sæson for Dortmund. Han har været en af Dortmunds stærke ledede, vil jeg sige. Og så nu til midtbanespillerne, som jeg synes i hvert fald har været rigtig god i år. Lad os se. Der er Forsberg, Kater. Nej. Det bliver ikke Ribéry. Det bliver heller ikke Douglas Costa. Jo, han vil sige, der har været Solomon Kalou. Det kan godt være, det er måske lidt kontroversielt. Jeg synes bare, Kalou har haft en rigtig god sæson for her til Berlin. Så
skriv, I er mere velkommen til at skrive i kommentarfeltet, hvis der er noget, I synes, jeg burde lave om på det der. Men jeg synes, Solomon Kalou har haft en suveræn sæson for Hertha Berlin. Og så kører vi op til angriberne her nu. Lad os se. Angriberne, tak. Okay, ja, jeg skal meget langt ned nu. Lad os se. Den første angriber, jeg kommer til at tænke på, bliver fra Wolfsburg, bliver Mario Gomez. Han har haft en suveræn sæson for Wolfsburg. Han scorede, lad os se, hvor mange mål var det nu, han scorede? Mario Gomez, hvor er du henne? Gomez har lavet hele 16 mål i den her sæson for Wolfsburg. Og så den sidste angriber tager jeg for Hertha Berlin. Og det er ham, der også har haft en suveræn sæson. Og han hedder Kramaric. What? Hvor fanden er ham der Kramaric henne? Hvor er han henne? Jo, Kramaric. Du ser ikke til, hvor han er en midtbanespiller. Oh my god. Lad mig lige se. Hans navn er Kramaric. Jeg er i gang med at tjekke det her på siden også. Det er der, hvor det tager mig lige lidt tid der. Og han spiller for Hoffenheim selvfølgelig. Dumme mig. Så ja, det der er holdet for min Bundesliga-hold. Skriv i kommentarfeltet, hvad der I synes. I kan også være så at rate det. Så ja, jeg håber, I nød denne video. Hvis I sidder, leave a like. Og så subscribe til kanalen, hvis I er her. Og så må jeg fortsætte en rigtig god dag.